Velkommen til rejseprogrammet.dk, rejsefilm fra hele verden. Det her, det er en hundeslæde, og alt det, der står herude, ja, det er jo selv sagt hunde, men det er hunde til en hundeslæde. De skal spændes her foran, og så trække mig ud igennem sneen. Jeg har simpelthen glædet mig i årevis til at få lov at prøve en hundeslæde. Nu er jeg her, jeg skal have hundene på, og så ned i slæden, og så bare afsted. De er simpelthen fantastiske, de her hunde. De ligner jo fuldstændig ulve, der sidder herude. Men de er simpelthen så søde og dejlige, når man bare sidder og snakker lidt med dem. Hver vinter kan du tage lidt uden for Røros for at finde Alaskan Husky Tours, der med glæde arrangerer en tur i hundeslæden. De kan arrangere alt fra kortere ture på 1 eller 2 timer til lange ekspeditioner på en uge. Du får selv lov at være med til det hele fra at klappe hundene til at sætte dem i seler og gøre dem klar til hundeslæden. Det er meget vigtigt, at hundene kommer på i den rigtige rækkefølge. Men nu er der spændt 6 hunde foran. Slæden står klar, så nu er der ikke rigtig meget at gøre, end at lige få lært bremserne, og så bare komme derudad. Heldigvis dejligt velopdragende hunde. De følger pænt efter lederen, så for at dreje skal man lige vride sig lidt. Men de kender vejen. Til gengæld så skal man have fødderne på bremserne, fordi hvis man ikke sørger for at bremse i tide, så flyver man simpelthen lige ind i vildmarken. Sneen den står op om midterne, og man flyver derudad. Man skal dæmme holde øjnene her på stien, fordi godt nok trækker hundene, og de står for hele kraften. Men man skal altså lige selv styre hele hundeslæden. Det er en god oplevelse. Du skal lære at køre hundeslæden, og så skal du bare komme i eventyrlig stemning, mens du flyver over Røros Vida på en hundeslæde. I kører i en gruppe med læreren forrest og alle andre bagefter. Du kommer selv til at styre, men I skal også skifte, så du får lov at sidde ned, mens din makker styrer slæden. Og når du sidder ned, så fyrer sneen om ørerne på dig, og lugten af hund, den er lige i næsen. Men når du står og styrer, så har du kontrol over det hele, så er det rent eventyr. Det er hårdt det her, men hundene laver heldigvis det meste arbejde, men man skal dog styre, og ellers så kommer man for langt ud i de her, i den bløde sne, og man skal lige ind på sporet igen, og så er der bare fart på. Det her, det er eddermame en oplevelse helt ud over det sædvanlige. Kør hundeslæde her, sneen der sprøjter op, hundene der bare pisker ud igennem sneen, det er simpelthen, det er en helt unik oplevelse, som man, det skal man bare unde sig selv. Men man skal også lige huske at blive på sporet. Så kommer vi tilbage. Så man lige har bremserne godt fast, så hunden ikke stikker af. Så skulle de gerne være der. Fantastisk tur. Når man så har været ude at køre på hundeslæde, det er jo en enestående oplevelse. Men hvis man lige har lyst til lidt mere, så kan man faktisk få sig sådan et par snesko, nogle kæmpe plader her, så man kan komme ud og gå, hvor sneen er rigtig dyb. Når man er herude, hvor sneen er dyb, og sneskoene virkelig kommer til deres ret, så er det bare hårdt. Man kaster meget sne op, og man synker stadigvæk dybt i. Ikke lige så dybt, som hvis man ikke havde dem på, men man skal lige lære teknikken. Der er ingen tvivl om, turen med hundeslæde, det er et highlight. Det er et legebarn. Ud i det vilde natur, det var lige som jeg havde drømt om. Det var også sjovt at prøve at gå med snesko. Nu glæder jeg mig til at komme ind i larvugen og få mig lidt frokost.
rejseprogrammet.dk. Det er gratis, det er dansk, det er levende billeder fra nær og fjern. Rejseprogrammet.dk. Det er rejsefilm fra hele verden.